Hvad så, gutter? Velkommen til den her video. Men lige. Hvad så, mor? Ja. Det gør han senere. Jamen, ja, de kommer ikke. Okay, vi ses. Sorry, jeg ser bare lige min mor. Men i dag skal vi så over på min skole og gøre nogle ding-dong ditches. Imens. Jeg så håber, der kamera stod. Man kan lige op på staten. Nej, undskyld. Man kan lige på. Nej. Damn. Og gutter. Så lad os lige se, om der er nogle gode huse her. Og hvis I ikke kan prøve det her, så kan jeg strengt recommende, at I skal prøve Ding Dong Ditch. Fucking sjovt. Ja, det er ret sjovt, altså. Så der kommer nogle gode huse herovre. Men, som vi har aftalt, vi ikke skal bare sparke døren op igen. Jo, vi skal. Nej, vi skal ikke. Fuck. Okay. Du har det med at smadre døren. Ja. Nu er sidste gang, vi blev cut. Dem laver de der. Hvad film? Kamera. Er det der hus, eller hvad? Gul. Tror vi ikke det der? Det gør jeg. Det gør du, sådan her. Jeg holder kamera. Nej, det gør jeg. Nej, for helvede, de kan ikke se det. Nej, bare lad mig holde. Wait. Nej, hallo, okay. Det er mere populært, hvis kameramanden gør. Nej, fordi så kan du... Shut the fuck up. Det var hus nummer 1, alle sammen. Godt. Det ved jeg ikke. Okay. Du må se om Så er det. det fandme din tur. Og den, der banker på, holder sgu. Kamera. Ja, den der banker på, holder ikke, fordi så kan man få en bedre vinkel på det. Skal du gøre det her? Nej, jeg kender folk der. Nå. Skal vi tage det der hus der? Som du ved, hvad er med? Døren er der står åben. Vi kan tage det der nede. Vi kan tage det nede. Den? Nå, derovre. Ja. Nej, vi tager det der, hvad hedder det nu? Ham, vores ven er Matti der, kan du ikke ham? Kan du Matti, vi tager det Hold hus. kæft, hvor stille. Ha' det op, så folk kan se. Vi tager det, som han tog. Okay, shit, og så venter vi. Nej, kom nu, så er det der. Så. Det der? Nej, der er nogen. Nej, der er nogen. Bro, der er nogen. Der er nogen. Der er ikke nogen, der åbner der. Det er ærgerligt. Det er ikke nok det shit, det der hus der. Vi tager det med til gjorde. Ja, men vi kan sgu godt nå noget på vejen. Og det er mig, der skal gøre det. Fordi jeg har gjort det alle gange. Ja, okay. Hey, må jeg gerne have det? Vent. Nej, bare giv mig. Oh shit, det er da okay.
fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. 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 Kom her. Fuck, vi er købt. Kom her. Fuck, vi er købt. Og der er en nissekat. Nej. Jo, det er den vej. Mathias der. Vi kan ikke gå den her vej. Fuck, man. Men det er dejligt, at I gider at klikke ind på videoen. Bare for at se nogle idioter. Bare for at se nogle idioter. Ding dong ditch. Hey. Aha. Det er godt. At have en ven. Hvad? Det var sgu ikke særlig godt, det der gutter. Er det ikke heroppe? Åh nej, det glemte jeg lige. Det er smart. Det var dig, der prøvede at sætte en kort. Så er det sjovt, det? Hvordan har han der så hurtige reflekser? Mig? Nej, ham der stod ved vinduet. For helvede. Jeg var sådan, jeg har set jer. Sagde han det? Ja. Det der. Ikke der hegn. Nej. Og bilen er der jo nu. Skidtet. Vi tager særligt skidtet. Vi kan ikke se det her ud. Nej. Hvorfor er det Matti her? Det hus der. Bor Matti ikke ude? Nej, han bor langt væk. Hvem er det, der bor tæt på dig? Klassen. Der er sådan ikke nogen, der bor tæt. Sagde du ikke, at hvorfor står der æbler? Der står gratis æbler. Hvor? Prøv at se. Gratis æbler. Nogle af deres... Nogle af de æbler... Sådan der. De ser fucking klamme ud, jo. Ja. Det er sådan, at du og mig blev Er I klar til at se, hvad jeg vil gøre med de her æbler? Ikke nu. Der går en dernede. Og så bag os. Yo guys. Jeg vil sige lige nu. Det var sgu ikke så godt, at du kort, gutter. Man kan lige prøve at holde. Nope. Det var fucking mega. Shit, det skal vi beep out, det der. Hvad? Jeg kom lige til at sige, you know what, Earth. Right. Men jeg er 50% sort, gutter. Lyver du? Hvad? Hvad Ikke tænk på det. De hørte, du sagde, du lyver. Er det en joke? Er du rigtig 50% sort? Ja, det er 100% rigtigt.
ikke. Men så stiller vi kameraet. Telefonen er stjålet. Shit, jeg kan ikke det der hus. No. I'm gonna be placing it. Oh, fuck it down. Og så kan jeg se fucking godt. Ja, det er derovre. Okay. Kan jeg ikke se lige bare det der havn der? Der kan man se igennem det. Det gør du, hvis jeg skal. Ja, du gør det. Nej. Det vil jeg bruge for mange gange. Noget hegnet. Ja, prøv at gøre det. Du bliver her. De kan se os. Sorry guys. Men jeg kunne ikke se det der. Hvad? Var det en gammel person? Nej, heldigvis fik jeg det ikke. Jeg stod og joke med det samme. Hende havde ingen bukser på. Det er der på YouTube. Prøv at løbe derop, og så kig. Og så med... Han var så ikke jeg kigger bare. Kom. Hvad så? Har du ikke set den gamle dame? Ja, der er også... Det gør du, okay?